Lyset. Solen er ganske stærk heroppe i Norge på det her tidspunkt af året. Det er det nok også i Danmark, specielt i april. Jeg har gået forbi vores skole næsten hver dag og set solen lyse så stærkt på alle det fravær. Og jeg kunne forestille mig, at hvis jeg stillede mig i samme sted bare en måned tidligere, så ville jeg kunne lukke øjnene op. Billedet ville forandre sig fuldstændig i løbet af nogle sekunder, mens nu stod alt stille. Jeg fik lov til at dokumentere det her fravær, både i skolegården og på skolen. Og her er nogle af billederne. Resten kommer senere.